Velkommen til Lepper Autohandel. Jeg vil vise jer lidt rundt i min veteranlade, hvor jeg handler med klassiske biler. Jeg startede med at handle med klassiske biler tilbage i 1985, så vi har været i gang i nogle år jo. Vi har ca. 45-50 biler, og så har vi en fjernlag, hvor vi ca. har 30-40 biler. Så laget ligger på omkring de her 70-90 biler i gangen. Vi sælger ca. 200-220 biler om året herudfra. Og så handler vi med gamle emaljeskilte, og dem sælger vi omkring 300 af hver eneste år. Så er vi knallert og tankstander og alt, hvad der har nostalgi at gøre, det er også det, jeg gør i. Nu går vi lige en runde blandt bilerne og ser, hvad der er af lækkerier her i laden. Her har vi en fantastisk flot Mustang, jeg lige købt i dag. Nok den flotteste Mustang, jeg nogensinde har haft. Sådan noget som det her, Nissan 300ZX, det er jo de nye youngtimer, men den er jo lige blevet veteran nu, for den er fra 1986. Så det er det, vi skal til at have øjnene op for nu. Så alt der med turbo og GTI-biler fra 80'erne, det er virkelig noget af det, der kommer nu. Ford Capri, det drømte man jo om, dengang jeg var ung. Det var uopnåeligt at få en Ford Capri. Så det er også en rigtig god klassiker i dag, eller veteranbil i dag. Vi skal herover lige kigge på den her Mercedes herovre. Det er også noget af det, der virkelig er ind for tiden. Det er jo Mercedes' svar på BMW M3. M3'erne er stukket fuldstændig af i pris. Det er Mercedes ikke endnu, men bare vent, det gør den. Jeg går meget op i biler med god historie, og med gerne med lave kilometertal og så originale som overhovedet muligt. Her har vi en BMW fra 76, første generation af E21. Kørt 76.000 original lak og fremtræder i fuldstændig perfekt stand. Det er sådan noget, vi godt kan lide her på lager. En anden helt speciel klassiker har vi her over. Det er en gammel Chevrolet fra 1940. Den fandt jeg i blokhus sidste år. Den er kørt 27.000 km fra ny. Hver de samme families eje altid. Og i dag bruger vi den til badehotellet, som vi leverer alle bilerne til. Og her kan vi se, her står Corsair Madsen og frue ved siden af bilen her. Det er optaget fra badehotellet 2020. Og herop, der har vi vores, det er min egen nostalgirum, kalder jeg den. Det er sådan de ting, som jeg kan huske fra min barndom. Og det prøver jeg på at samle herop. Der er nogle skilte. Der er nogle flippermaskiner og nogle gamle telefonbokser. Og den elsker jeg at være heroppe. Og her holder vi en masse foredrag og rundvisninger for dem, der gider at høre lidt om min historie. Vi har lidt racerbiler stående her også. Og min gamle kontor, det er en gammel værkførerkontor fra Haderslev. Den er fra 30'erne af. Den nåede jeg at redde dagen før, den skulle brækkes ned i bygningen. Og det er så mit kontor i dag. Jamen, hvad har vi mere? Vi har en Rolls Royce der, og vi har en meget speciel Citroën her. En meget, meget sjælden bil. Ford A har jeg en speciel kærlighed til. Og det har jeg, fordi hjemme, da jeg var barn, min far, han havde altid en Ford A, vi kunne køre i. Så det har en helt speciel kærlighed for Ford A. Jamen, jeg har nok solgt nok omkring ved 200 Ford A'er i den tid, jeg har handlet med klassiske biler. Den her, den har været med i rigtig mange film. Vi har lige afsluttet en stor filmprojekt med den om Karen Blixen, hvor den er med i. Vistingsgruppen 2 er den med i også. Så har vi jo knallerter. Det er jo totalt inde i øjeblikket. Jeg tror, vi har solgt 40-50 knallerter i år. Og de er jo kommet op i nogle astronomiske beløb. Men de er jo faktisk ikke engang så dyre, fordi det er faktisk det, der koster at restaurere en knallert. Hvis det skal restaureres lige så flot som den her Suzuki, jamen så koster det næsten det der at restaurere. Men det er blevet meget ind at køre knallerter. Og jeg er sikker på, de der knallerklubber, der er rundt omkring, de hygger sig, om ikke lige så meget, men i hvert fald nok mere som bilfolkene. Og alle har jo plads til en knallert, og de fleste har råd til en knallert. Den er dog billig som en bil endnu. Hernede har vi virkelig en specialitet. Det er en Ford V8 Cabriolet fra 1935. Exaktlig den samme model, som Karen Blixen havde. Det er samme model, samme farve, samme årgang. Og den fandt jeg ved en samler, som har haft den i over 40 år. Jeg købte den, fordi vi har lige leveret nogle biler til en Karen Blixen-film,
og de spærrede øjnene lidt op, da jeg sagde, jamen jeg har en nøjagtig den model, som Karen Blixen kørte i. Så nu står den her. Og en mere, vi lige skal høre lidt om, det er den her gamle Karmann Ghia. Den er fra 63, og første ejer på den var Helle Virkner. Skuespilleren Helle Virkner. Men ikke noget med, at hun er skuespiller. Hun var også statsministerfrue dengang. For Jens Otto Krag var statsminister i 1963. Og der fik Helle Virkner den her kører i. Jamen, det var sådan lige en hurtig rundvisning i veteranladen. Jeg håber, I får lyst til at komme ned og kigge hernede en gang. Vi holder nogle store åbent hus arrangementer, hvor alle er velkomne.